Nej, hvor er jeg godt nok tørstig, William. Jeg har rigtig meget lyst til noget snaps. Ja. Ser du bufferne snips? Snaps. Ja. De er helt iced out. Iced out, ligesom min... Ikke min wrist. Nå, min dag skal vi have snaps review. Det var... Vi spurgte i en kommentar sådan, hey, skal vi lave et eller andet review eller snaps review? Jeg kan ikke huske, vi gjorde det selv. Det var et eller andet review. Smokey review eller sådan noget. Nej. Jeg kan sgu ikke huske, hvad det var. Nå, det er også lige meget. I hvert fald, vi holder julefrokost lige nu. Der er to retter. Det er den mest sølle julefrokost, jeg sidder bare alene i studiet. Nå, der er to retter på menuen i dag. Den ene, det er snaps, og den anden, det er sild. Og der er kejserlæst. I det mindste. Der er ikke engang Erik til vildt. Nå. Helvede. Nå, Vildt, kan du godt lige sild? Jo, der kommer æg senere, jo. Nå, der kommer æg senere. Hvis I liker videoen lige nu og subscriber, så kommer der en kæmpe overraskelse til sidste video. Hvorfor snakker jeg ligesom ham der? Elephant so! Jeg er pikke sulten, jo. Ja. Så skal vi ikke bare fyre op for en... Jeg gør klar med sildene, så gør du klar med drengene derovre. Jamen, du begynder at handle os snart. Vildt, hvad for en start? Kan du ikke lige præsentere mig? Vildt, vi har gjort nogen research med snaps. Nej, vi ved ikke en fucking skid. Det eneste... Udover at... Der er én fact, jeg ved om snaps. Jeg kender én fact om snaps. Det smager af helvede til. At det er det ulækkerste i verden. Jeg hader snaps. Nej, for helvede, Vildt, det er filet. Er det en filet? Det er lækkert. Hvad? Nu slikker du lige. Nej. Der er et bordmanære her, ja, til julefrokosten. Nå, hvad så? Du skal fortsætte din bedste, eller hvad så? En af hver over 13 år burde lige at få en skarp. Er det ikke rigtigt? Citat Vildt. Så kan jeg lige præsentere snapsen imens. Ja. Vi var nede i menu. Der plejer vi ikke at være. Et sted, vi aldrig handler. Alting dernede, det er jo hjertet dyrt. Det er sådan, når du har en kajsalat, når den koster 18 kroner. Men så var vi lige, så kiggede vi lige ned i snapsen, og så vi faktisk, at de havde noget rimelig lækker snaps, og det gør ikke lige. Nej, det gjorde vi faktisk ikke. Nej, alle snaps er lort. Der er den her Brøndum snaps. Det er den originale krydesnaps siden 1840. 1840? Det var det gang, de ikke havde Breezes. Nå, kan vi ikke bare lige skænke sådan igen, og så... Det kan næsten være, at vi lige skal huske ret ryggen. Det kan være, at vi lige skal tage en bid først der, fordi jeg er pikke sulten. Jeg vil have snaps først. Fuck dig. Hvad skal vi starte med? Vi har Brøndum. Mm. Høg og snaps, den er gylden og mild. Mm. Og så fordi vi er nogle cheap whoever's, så havde vi sgu ikke lige råd til at købe fire. Altså, vi kommer ikke til at drikke det. Vi kommer til at tage de her 8 shots. Og så laver vi lige nogle drinks til sidst. Snapsdrinks. Snapsdrinks, det nye metagame-drenge. Så vi købte bare de her små nogle. Det er en Aalborg. Det er en klassiker. Altså, dem kan du købe alle steder i verden. I Danmark. Og her har vi både en taffel og en eksport. Okay, så tager vi en høger. Der står det en hverdagssnaps. Gylden, mild hverdagssnaps. Maden den passer til. Er lige meget sild. Så vi skal prøve jaden, Vildt. Skulle du skal ikke spise hele silden, før vi skal smage på den første snaps, Gjør. Ja, skål. God jul, Gjør. God jul. Nå. Lad os dive in. 3, 2, 1, nu. Altså, jeg vil sige, det passer faktisk... Det passer faktisk okay, det der stod på den. Men den ikke behøver at bide så meget. Ej, det var faktisk lidt mild. Nej, altså, hvem er stadig endnu? Det var en høger. Ja, det var det. Til Bjørn, skal vi have slik drukket meget snaps med jo. Det er kun, når jeg har, du ved, allerede har drukket en masse bajer, og så er der forvæld, eller du ved, så er der julefrokost. Snaps er nordeuropæisk. Er en nordeuropæisk brændevinstype. Der findes såvel fabrik som hjemmefremstillet snapse. Vift, det er brændevin. Hvad? Hvis snaps eller akvavit. Snaps eller akvavit. Akvavit er åbenbart ord for snaps. Okay. Forstås i dag især en krydret brændevin, som er destilleret fra gæret mæsk af korn eller kartofler. Nå. Anvendelse af snaps. Hæld ud i vasken. Nå, men skal vi ikke prøve den her? Og så se, om vi kan smage forskel i det. Jo. Fordi... Hvor meget er der i Aalborg akvavit, som er på 17'er? 45. Bam! Så er den meget stærkere jo. Så er det ikke det samme. Sygt meget stærkere egentlig. 32 til 45. Mange procenter. Jeg tror, den her den bliver spredt. Nå, Max, skal vi lige smage på silden? Nej, det er ikke silden, der giver. Det smager godt for helvede. Nej. Ad. Hvorfor vil du ødelægge silden? Åh, for helvede. Det er aldrig en god idé. Ej, den er stærk, den her vild. Hvad fuck har du regnet med? Du skal ikke dø brugbrød. Den er altså i hjerne, den er stærk, den her vild. Den er Brøndum, den, jeg tror den får 7, fordi at den var sgu meget god. Den var sgu meget god, og den var ikke så stærk. Nej,
Altså, den her, den er sikkert meget værre i hvert fald. Hvad er det for noget æg, som bruger? Det er barnevin. Fy for helvede! Det var meget værre. Meget værre? Den anden den på 10. Ja. Jeg kan godt forstå, hvorfor de kalder det der en hverdagssnaps. Ja. Det her det er ikke en hverdagssnaps. Hvad smager du? Den anden, den fuck Aalborg, er sådan... Fuck det lort. Ja, det smagte jo som urin fra en kat, ikke? Det var revpest, det der. Der ligger så lidt i munden. Vil jeg ned i simen? Det er fedt skørst. Okay, jeg hælder lige op til mig selv her. Hvad mener du? Du kan ikke tage mindre end 2 centiliter. Det er 2 centiliter. Åh, den holder i retten. Jeg har sådan dobbelt så meget. Nej, overhovedet ikke dobbelt så meget som mig. Jeg skal gøre noget mere sild. Jeg er stadig i gang med den første, Ville. Ja. Jeg er lidt tømt på det her, jo. Jeg tror, jeg skal have en af de der hverdagssnaps i morgen. Her i jul. Kræftig mulighed. Tror du ikke, man står lidt bedre op, så? Jo. Nej. Måske en sild også. En morgensild derimod, det kan jeg sagtens drikke. Spise. Og så ringer jeg til skat i dag, og jeg ved, hvordan skat det fungerer. Man ringer til dem, og så sidder man bare i kø. Og de ved, to be fair, vores fans ved nok ikke, hvordan det er at ringe til skat. Men nej, sådan, sådan er det altid. Man ringer til skat, så sidder man i kø, der spiller sådan noget lortemusik. Og man skal jo høre det, fordi... Hvad nu, hvis de pick up? Man ved ikke, hvornår de pick up, så ens musik, man sidder bare og hører det der lort. På, altså, det er den værste kvalitet. Det er bare sådan... Jeg synes, det står der. Sidder man og hører det i sådan et kvarter 20 minutter. Så er det en, der tager. Jeg kører fordi, jeg ikke ringede direkte til skat. Jeg ringede til en eller anden underafdeling, jeg ringede til med sådan specifikt det her. Så ringede jeg til dem. Så venter jeg lige 20 minutter. Så var der en, der tog den. Så sagde jeg, ved du hvad, I lovede mig for 2 måneder siden, at I ville fjerne det her. Men I har ikke fjernet det, så jeg kan ikke betale min skat endnu. Ja, jeg kan godt se, der er nogle problemer med din skat her. Det skal vi lige have ordnet, men jeg kan ikke ordne det. Fordi det her er ikke rettighed til. Fint nok, han kunne godt se, at hele mit regnskab, al min personlige information kunne jeg godt se, men han kan ikke rette i det. Fint nok. Så sendte han mig videre. Ham her, han kan helt sikkert hjælpe dig. Så sendte han mig videre, så sagde de, at jeg ventede 5 minutter mere. Så var der en, der tog den. Så var bare sådan... Fortalte du hele historien, ja? Jeg fortalte jer hele historien igen, fordi... Du ved, det skal man gøre hver gang, man bliver sendt videre, fordi de kan ikke fortælle historien til hinanden. Så de sådan, ja, jeg kigger lige på det. Så sidder jeg og venter, mens hun lige går det hele, alle mine ting hjem. Så siger hun, har du haft et firma ved siden af? Så han, ja. Det var i Jesu brødre, at jeg tjente pengene der. Nå. Ja, men jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, men jeg har simpelthen ikke adgang til at rette din personlige indkomst, hvis du ejer et firma. Så der er en anden person, der har ekstra meget adgang. Okay, så bliver jeg sendt videre igen. Sad og ventede 5 minutter mere. Så tog hun og sagde, fortalte jeg hele historien igen. Så det kigger jeg lige på. Så lagde hun bare på, og så gav mig den der ventetone. Så sad jeg på lortemusik i 5 minutter mere. Så tog hun den op igen, sådan, er du der stadigvæk? Ja, ja. Nå, men jeg har lige kigget igennem, jeg skal nok lige rette det. Hey. Hvad? Så lader hun bare på. Så nu må vi se, om det bliver rettet. Hvis det ikke bliver rettet, ikke også? Så gør jeg, altså, så gør jeg logo. Nå, skål på det. Ja, skål på skat. Let's go! Scream! Hvad for helvede? Jeg synes næsten, den der den var værre end Aalborg. Ja, for den... Ej! Den smagte fandme ringe. Og der er kun 38 i. Den får også 0. Indtil videre har vi 2-0 og 1-10. Eksport, Aalborg, lort. Tafla, kvitt, Aalborg, lort. Jeg ser et mønster i. Aalborg, lort. Jamen, vi har ikke smagt på det nu. Du pisse stiv, bro. No. Så er det sidste, at der er en kæve i øret. Brøndum snaps. Ja, jeg har jo lige været tømme glas igennem, så skal vi tænke, om det her var rigtigt. Skal vi have set den? Nå, den havde, faktisk hedder det ikke Brøndum snaps, det hedder Brøndum snaps. Det er ikke en time. Brøndum snaps. Brøndum snaps er det traditionsrige og ældst eksisterende snapsemærke i Danmark. Hva? 1840. Vil din, både din storebror og din lillesøster spørger, hvad du ønsker dig af julegaver. Hvad ønsker dig af julegaver? Jeg har ikke nogen storebror. Lillebror? Hvor fanden sagde jeg storebror? Din lillebror og din lillesøster spurgte. Det var fordi nogle gange, så han er bare sådan, du ved, større. Er du mere buff? Nej, jeg er meget sammen. Han er kæft i dem. Hvad ønsker du dig af julegaver? Jeg er huge! Hvad ønsker du dig af julegaver, Vilf?
Kan du ikke skrive til dem, at jeg gerne vil have... det er sikkert ikke råd til. Jeg vil gerne have nogle Birkenstock. Eller Birkenstock-kopier. Nej, nej, nej. Skal, jeg går efter mig. Jeg har tænkt mig at rykke. Prøv at se, hvad jeg har på i dag. Det er fordi, det er jul. Prøv at se, de her bad boys her. Hvad siger du igen? Det er min. Ja. Det er nogle fejl, jeg sagde sådan noget. Hvad ønsker du så, Vilf? Jeg skal ikke bruge noget. Skriv noget i kommentaren, hvad Vilf skal ønske sig. Jeg kan ikke lige gøre det. Skriv en ønskeliste ned i kommentaren. Altså, det kunne faktisk være sindssygt. Ja, og det skal være sådan en budget. Hvad er budgettet cirka, Vilf? Et par hundrede, og så 300-ish, ikke? Måske 400, hvis det er virkelig fedt. Det skal være seriøst, okay? Jeg skal virkelig bruge en ønskeliste, okay? Der er 19 dage til juleaften, og der er en, der har spurgt, hvad jeg ønsker mig. Og det er dig, jo. Ja. Nå, men hvor kom vi fra, Geo? Prøv du bare at snige udenom at drikke snaps? Jeg skal lige skrive til din bror. Skal jeg tage din, eller hvad? Nej. Au! Bedre mig. Den er fandme spritet. Au! Nu er vi igennem dem. Hvad giver vi den der, Vilf? 0. Hør godt igen. Bare ikke for at sikre mig, at den fortjener det her. Ja, jeg skal ikke smage på den. Om lige om lidt, så er der drinks. Mm. Jeg finder lige opskrift på den der var spicy. Jeg synes bare lige, vi alle sammen lige skal hæve glasset. Og ønske hinanden en glædelig jul. Tal vores 82.000 subs, Geo. Har vi det? Ja, det er ikke en scene. Jo. Det er faktisk virkelig, altså... Mig og Geo, vi er ikke sådan nogle pussies, ligesom alle de andre, der siger tak for ting. Men sådan, vi er ikke dem der, de der klassiske. Det betyder virkelig meget for os, at de følger med i vores... Fordi, vi er altså, faktisk fucking ligeglade med jer. Ja, vi prøver kun til at tjene penge. Vi vil bare sige, at sådan, du ved, det betyder virkelig meget for os, at gider at følge med i vores ting. Er det ikke insane, at man bare kan sidde og drikke snaps? Jo, for sådan 82.000 subs. Spise noget sild, bare nogle drenge, du ved. Sætte nogle bangers ind i baggrunden, bum bum bum. Folk vil bare se det, fordi vi er så fucking nice. Hvor gik vi altså? Idolerne 2019. Nå, vi skal til at lave drinks nu, Vilf. Nej, jeg har lige været skål med alkohol, gør vi. Hvis jeg ikke har en drink allerede, så skål. Kig jo, mens jeg venter, kan jeg så lige tage en høger mere? Ja. Er du sikker på, at vi skal bruge den her? Yes. Hvad? Yes. Nej. Det er sejt, vi skal have to sats i dag, ikke blot min, Vilf. To sats i det der. Ja, smid en ikke blot min, den her satan. Det er værd. Ja, nu. Og så siger det, at man først skulle ryste med uden is, og så er det efter noget. Så det giver det bedste skum. Er du okay, Geo? Det der i, det er, at der er snaps, og så er der limesaft, og så er der is, og så er der æggehvider i. Og sukker. Ja, altså vi skulle måske have købt rigtig citron i stedet for citron, der er så også citron, men altså, fint. Er sgu da meget drink her. Ej, jeg tror det smager helvede, det der Vilf. Det er en snaps, eller ikke? Kraft, den er ulækkert. Ej, jeg digger den her. Det gør du da ved gud ikke, William. Det var bare lidt citron. Det smager sygt meget snaps. Nej. Jo. Tror du har fået et dårligt badge der, Geo? Det smager komme, for helvede. Hvad? Det smager kommet mest. Det er lidt sild, Geo. Det var en rigtig god drink. Jeg synes, den skal have 2 ud af 10. Ja, den er bedre end bare at drikke rent snaps. Det ved jeg sgu ikke engang, hvad jeg synes. Hvad skal vi dæmpe af, Geo? Vi skal vel nok egentlig have det, Geo. Hvad er det, vi skal i morgen? Vi skal ud og spille i morgen, Geo. Ja, men det skal vi jo ikke, før videoen skal ud. Ja, jeg først skal vi sejle. Fuck, vi skal køre langt i morgen. Ja, det er fucking hurtigt, Geo. Det er et kongejob. Vi glæder os rigtig meget til at komme. Men vi skal bare rigtig meget køre 4 timer hver vej. Det der sker i morgen, ikke? Eller i dag, når I ser den her video. Vi skal spille i Nordsjælland. Og vi bor i Vestjylland. Og jobbet der er allerede før kl. 10. Er det 21 straight? Meget sikker på, ja. Er det der alkoholfri event? Ja. På sådan en eller anden ungdomsskole. Vi skal spille til en alkoholfri fest kl. 21. På den i Nordsjælland. Uden tvivl, det bliver fucking grineren. Men når det er kl. 21 på Nordsjælland, så betyder det, at vi skal køre allerede om eftermiddagen. Vi skal køre kl. 16-17 stykker. Og det betyder, at vi rammer myldretrafik. Det er lort. Vi skal spille job og ramme... Altså, vi skal spille Jesu brødrejob og ramme myldretrafik samtidig. Det giver ikke nogen mening. Ej, hvor dejligt, Geo. Hvor meget snaps har du puttet i? Ja, det er godt nu. Jeg har fået mål for dig for den her gang. Ja, det er stærkt. Så er det sikkert stærkt, hvad du ved det. Folk vil drikke snaps, de kan godt lide, at det er stærkt. 1/3 snaps, 2/3 citronvand. Sjov historie om flyvesjus. Det er citronvand, det er snaps. Og min far han fortalte, dengang han gik i byen, du ved, dengang han var ordentlig.
så bare kan altid flyves jo. Så havde han bare en flaske snaps og en flaske citronvand med i byen. Altså. I byen? I byen. Havde flasker med i byen? Ja, det var til at choppe, var det du? Ja. Har du nogensinde set hans straffetest? Flyvesjus, det smager ikke så godt, Bill. Hvorfor er det, du pusser ud for alle de her drikke i dag, jo? Jeg er bare ikke born to... Du vil ikke have mere hygge? Jeg tror, I forholdet er lige at du ved gentestet den, for lige at være sikker på resultaterne. Jamen, det var godt glad for at vente så godt. Har du stadig lært noget statistik i matematik? Du kan ikke bare gå ud, altså du kan ikke tage et forsøg, og så regne med, at det går rigtigt. Altså, Vilf, jeg behøvede kun at kysse mig lige en bror én gang, før jeg vidste, at det nok ikke var en god idé. Så jeg synes faktisk, det der, han sagde med statistik, det tror jeg ikke helt på. Altså, det er nok bedre med vodka. Altså, du kan være. Det der er... Jeg har bare den der kommet. Det der er ved fucking drinks med akvavit i. Alle drinks, der ville have været bedre med vodka. Ja. Fordi vodka smager mindre. Men hvorfor filmer vi stadig, Vilf? Vi skal da bare færdiggøre det her. Ja, fuck det er lort. Drik den. Hvorfor stopper vi ikke med at filme nu, Vilf? Jeg har strukket alle mine snaps.